Til Virk.dk og demonstration af Joomla CMS. I den her videoøvelse der vil vi se på, hvordan vi indsætter billeder og dokumenter. Det kan være et referat, et fil, altså et Word-dokument eller en PDF-fil i en artikel. Vi er logget på her, og det er en af de artikler, vi har i forvejen, så vi vælger at gå ind og redigere. Vi klikker på vores redigeringsikon, altså blyanten her, og kommer ind til artiklen her. Vi markerer her i artiklen i vores tekst, hvor vi vil indsætte et billede i første omgang. Det vil vi i starten af teksten her. Og vi klikker på det ikon, som er her, altså med to små bjergtoppe og en sol ovenover. Og her der har vi mulighed for at indsætte billeder. I det her tilfælde der har vi ikke billede på liggende. Men vi går herned og siger, at vi vil gerne uploade et billede fra vores computer. Vi vælger et her. Siger åbn og går herned og siger upload. Og så har vi vores billede her i oversigten, som vi vælger. Kommer her. Og der er mulighed for at indstille, hvilken bredde og højde vi vil have. Vi vil gerne have fast, at vores billede er 300 bredden. Og vi ser her automatisk, at højden bliver tilpasset, så proportionerne bliver bevaret. Samtidig vil vi gerne placere billedet til venstre i vores tekst. Det vælger vi her. Og så kan vi klikke på OK her og indsætte billedet. Hvis man ønsker at linke, altså det vil sige, at når man kan klikke på billedet, at det fører et bestemt sted hen, så er der mulighed for at tilføje et link her. Men vi siger OK her, og der har vi vores billede sat ind her. Desuden så vil vi gerne indsætte hernede i teksten et referat fra et møde, altså et Word-dokument er det i det tilfælde. Og der kan det være praktisk lige at skrive, at det er et Word-dokument, så brugeren ved, at det er det, der åbner, når man klikker på linket. Vi skriver teksten, markerer det, vi gerne vil have som et link. Det er det her. Og går op og vælger her i værktøjsbjælken, indsæt og redigere hyperlink. Vi tager det ikon her til venstre. Der har vi mulighed for også, på samme måde som før, at gennemse, hvad vi har liggende af dokumenter på vores hjemmeside. Og hvis ikke der er et af dem her, der passer, så kan vi også uploade, som vi gjorde før, med gennemse og upload her. Men vi vælger dokumentet, der ligger her, og siger OK. Nu vil vi se, at den tekst, vi markerede før her, nu er blevet til et link her. Vi har altså indsat et billede, og vi har indsat et Word-dokument her. Det kunne også være en PDF-fil eller et regneark for så vidt. Et eller andet tekstdokument, så vi gerne vil give brugeren mulighed for at åbne. Og vi går op og siger gem, og så artikel. Og vi ser nu, at artiklen er her, som brugeren på vores hjemmeside vil se den. Der er indsat et billede her, og der er referat og et link til her. Og klikker man på det, så åbner Word-dokumentet